Please welcome our team from Denmark, Simon Larsen and Mr. Ole Frederiksen. Jeg hedder Simon Larsen, og jeg er 22 år. Jeg har fået chancen for at køre i den her fine nye Opel Adam i Tyskland i en Opel Rally Cup, hvor der er 24 biler, fuldstændig ens. Jamen, jeg er den eneste udlænding i den Opel Rally Cup, så det bliver spændende. Jeg hedder Ole Frederiksen. Jeg har kørt rally hele mit voksne liv, og det er efterhånden mange år. Jamen, her er Opel Adam Cup rallybilen, og den ligner standard udefra. Men den har hydraulisk håndbremse og en 5-trins gearkasse, selv. Bare skifte gear, uden at bruge kobling. Jeg er så co-driver i det her team, og det betyder, at under selve hastighedsprøven, der er det mig, der læser noterne op for Simon, således så han kan køre optimalt på prøverne. Jamen, sikkerheden i bilen, der er selvfølgelig sæder og 6 seler, og det vigtigste, det er buret. Det går over hele bilen, og det er det, der sikrer, at hvis vi kører galt og ruller, at vi ikke kommer til skade. Det er spændende at prøve bilen i dag. Den kører utrolig godt. Jeg havde lidt småjusteringer på undervognen, men det har vi ramt rigtigt, og selvom den har 140 heste, så trækker den rigtig, rigtig godt. Efter som vi har fået stillet lidt på hjulene og fået afprøvet noget forskellige dæktryk og sådan noget, og andre små ting og lidt med gearskifte og sådan noget, så kører den rigtig godt nu. Nu tror vi lidt på, at den kan gøre sig gældende. Det vi skal sammenligne os med nu, det er 23 andre fuldstændig identiske biler, der bliver kørt af nogle tyskere. Jeg er altid parat.